Når vi installerer ventilationsanlæg i rækkehus, typisk når det er flere end 10-15 stykker, så producerer vi det hele hjemme på værkstedet. Det er, at vi skærer rørene hjemme på værkstedet og har det hele med i huset, så det er bare at samle, gør, at vi er meget kort tid ude på byggepladsen og dermed generer de andre håndværkere mindst muligt. Som firma og som byggeleder her på pladsen, jeg føler ikke, at Henning han føler noget overhovedet. Henning som person er en rar person at snakke med og en rar samarbejdspartner. Laver tingene til tiden, og der er aldrig noget ballade og noget udfordringer med hans tidsplan og det han skal nå, så de andre kan komme til. Det arbejde han udfører, det bliver bare gjort ordentligt, og så står Henning selvfølgelig altid til rådighed, altså med rimelig kort varsel.